Hej Sofie, vil du fortælle mig den historie om dit dæk, der er blevet væk under festivalen? Ja, det vil jeg gerne. Det er en lidt ulykkelig historie, fordi at jeg har jo ikke fundet mit dæk endnu. Men den startede med, at jeg var punkteret i min bil, som jeg har lånt af mine forældre. Og så mit dæk, det har jeg så sat over til pedellerne, fordi Morten Pedel, han ville gerne lige kigge på det, for der var noget galt med ventilen. Ja. Og så sætter jeg det derover, og han har ikke lige tid til at kigge på det i torsdags. Så han siger, at jeg bare skal lade det stå, og det gør jeg jo så. Og så bliver det så fredag, og jeg kigger lige om morgenen, om det stadig står henne ved garagen, og det står pænt der. Jeg tænker, det får de nok lige kigget på. Og så går vi så i gang med at planlægge festivalen, og jeg er i gang med her i caféen og lave noget, og så går jeg lige rundt og kigger for at se, hvad folk er gået i gang med. Og lige pludselig, så er hele græsplænen foran garagen fyldt med dæk. Okay. Og mit dæk, det er der ikke mere. Så jeg aner ikke, hvor mit dæk er. Det må være en af dem, som er blevet en del af barn. Og jeg kan jo ikke rigtig køre, uden at jeg har mit rigtige dæk på bilen. Så nu må vi se, om vi finder det. Og jeg ved sgu ikke, hvordan det ser ud. Jeg har skrevet ikke mit navn på mit dæk. Jeg regnede jo ikke med, at der lige skulle komme 50 flere dæk. Men, jeg håber, at det bliver en rigtig god bar med mit dæk. Og så må jeg se, om jeg kan kende det, når en gang vi skal til at rydde op. Jeg håber, du finder dit dæk i hvert fald. Og jeg håber, at I vil hjælpe med at kigge efter det. Så hvis du kører rundt og lige får øje på et Nissan Micra-dæk, så er det mit dæk. Jeg skal nok gøre, hvad jeg kan. Har du set Sofies dæk? Med lyd og sådan noget, hvordan? Hvad siger du? Har du set Sofie hjælpelades dæk? Det gør vi ikke hele dagen. Nej, ikke hele dagen. Der bliver det. Nej, det har du ikke. Ja. Og måske, jeg ved ikke, om man kan... Prøv at køre over og spørge, hvad hedder du? Hvis du ser et dæk i... Nej, hvis du ser det Nissan-dæk, så er det Sofies. Ja, så skal jeg nok komme ind med det til jer. Goddag. Tak skal du have. Hej Christina, må jeg stille dig et spørgsmål? Ja. Jeg kommer lige lidt længere hen til dig. Sure, det er helt god. Jeg bruger det lidt, Christina. Ja. Så. Har du set Sofie hjælpelades dæk til hendes bil? Nej. Hvis du ser det, så... Og det er et Nissan-dæk, så hvis du ser det, så må du godt sige det videre til hende. Ej, kan ikke finde? Nej. Nej. Det er spørgsmål. Det vi har lavet i går, jeg ved ikke. Det var bare det. Det var det? Okay, tak. Jeg har noget lige der. Stefan, må vi lave en gang? Tak for det. Tak for det. Kan du hjælpe mig? Charlotte? Ja? Er du ikke lige frisk på at svare mig på et spørgsmål? Jo. Jeg skal lige stå foran dig. Bare stille dig hen til kameraet, så jeg kan se det. Lidt længere den vej. Ja. Så. Tak. Har du set Sofie hjælpelades dæk til hendes bil? Det var ærgerligt, fordi det blev væk på hende. Nå, for hunden. Tak for det, Charlotte. Selv tak. For mig er det var fedt. Charlotte? Har du set, hvem der kommer og besøgte dig? Sille, må jeg stille dig et spørgsmål? Kom her.
bare holde foran mig, så justerer jeg mig ind foran dig. Sådan der. Har du set Sofie Hjeltlads dæk til hendes bil? Nej. Hvis du ser det, så må du godt sige det til hende. Og det er et Nissan-dæk. Tak, Tina.